mange er der? Det er 6, men der er 7. Og det er bare ugutter, ikke? Der er ikke meget i dag. Nej, slet ikke. Og ikke nogen tøse, eller hvad? Ikke lige der, på det tidspunkt. Ikke på det der tidspunkt, der. Og ikke nogen kærlige mænd? Jo, det kan jeg godt få. Det koster ekstra. Ja, det ved jeg godt, så tager jeg 500 kroner ekstra med. Lige heroppe, op til venstre, der er vi i garagen lige her. Er du oppe og tænde låter med det samme, eller? Ja, det tænker jeg så godt, vi kunne gøre. Løber du ind her og gemmer dig i den der... Der kan også ligge en nøgle på den. Vil du ud igen, eller hvad? Ja, jeg tænker bare at løbe ind i vores rum her. I vores... Hvor er det henne? Det her er lige her. Her. Og der? Det er her, vi lige har fundet alt andet før, ikke? Nå, det er jo rigtigt. Du har fuldstændig ret. Men så gør vi det. Og så kan vi høre et par skabstil med det. Det er jo ikke noget der. Og jeg vil da ikke tømme min gamle container, kan jeg se. Der er to condensed milk herovre til dig på bordet. Og en figurine her. Lige her. Oh, nice. Det er godt. Jeg har ikke fået den der fucking figurine endnu. Så var rimelig. Jeg købte den. Jeg vil ikke lade være. Okay. Det er en raider. Ja, og han er lige nede foran. Ja, han er lige her. Han kan høre mig. Jeg holder op med at løbe. Han kommer ind. Fælder. De er begge to døde. Okay, en hver. Jeg får dem begge to. Står i vejen! Han er færdig. Okay. Hvordan lukker den dør? Så er vi vist også okay kittet. Gen 4. Ja, hurtigt loot en og løb væk, og så sæt dig lige at få det hele op at køre. Vi ikke kommer ind og napper os. Fuck, det var godt, mand. Godt skudt. Vi kommer. Hør. Og nu, jeg ved, hvor fanden skifter jeg? Det er B, ikke? Kommer de ind? Ja, det tror jeg, der er rimelig stor sandsynlighed for. Det er bare nede der. Der er en foran, lige herude. Okay. Er du sidder, hvor er du henne? Jeg er inde i, jeg sidder ved computeren. Okay, så du er ikke ved døren? Nej. Udtaget. Jeg er slet ikke ved døren, faktisk. Jeg er okay flækket lige nu. Mit ben mangler, og hovedet bløder. Har du nok? Ja. Jeg sætter mig lige ind i næste. Ja. Lige åbne den her. Har du fået lootet balle sammen, eller? Nej, kun én. Nå, okay. Det var en nice test, den der. Den store? Ja, det var bare fedt, vi fik dem, altså. Jeg var forældre med fucking pistoler. Ja, det er helt andet der. No. Det er morfine. Har du med Comtex? Du har Comtex. Nej. Har du ikke Comtex? Nej, jeg har ikke Comtex. Jeg kan lige smide til dig. Jamen, nej, han kæver på til gengæld, så jeg vil... Altså. Der er en Kerasa her. Jeg kommer lige smide ned til det her. Jamen, jeg har Gen 4. Body. Her. Tak. Det er lidt lort. Og der jeg kan ikke have hjelm på. Nej, jeg skal have en anden hjelm, fordi jeg har ikke jeg har en kipperhjelm på. Jeg har ikke nogen hjelm overhovedet. Der er en træskuds herude, skal jeg tage den. Det der cobra sight, det er så svagt det der. Jeg finder det der du har på. Åh, jeg elsker det. Hvis du zoomer ud, så er det fantastisk. Der er en god backpack her, hvis du vil have. Hvis det er for dårligt, er det? Okay, stærk. Ja. Bare han der? Ja. Åh, nice. Døren, der er på nede fra venstre, at de ikke kan se dig. Så er det lidt, at de peaker os. Ja, han lægger mig der. Er det der udenfor? Ja, det er mig, der går. Nå, okay. Så skal vi i princippet bare exit. Ja, det er i princippet kunne man faktisk godt gøre. Der er en Gen 4, jeg har en Gen 4. Hvorfor den er? Ja. Gen 4'en er slet ikke, skudt på Gen 4'en, det er nice. Ja, det er min heller ikke. Den napper ham bare fuldstændig i hovedet. Spørgsmålet om jeg kører Alpha eller Kirata, den er jeg i tvivl om.
Alpha, kører Alpha'en, eller Gen 4'en, hvis det er du tænker på. Ja, jeg bliver tænkt på, hvor I er i min backpack. Bare plads op til mig, ikke? Nå, det styrer du helt selv. Ja. Og vi skal over til, skal vi over til Vega. Jeg looter lige videre. Ja, gør det. Sygt, de kommer tre raiders ind. Ja, nice. Det var godt skudt med, jeg stod foran, jeg stod bare i vejen. Du løb i hvert fald rigtig meget rundt, eller så lagde jeg... Ja, fordi jeg skød, så ikke flere skud, så jeg væk, så løb jeg ind i dig, fordi du stod i vejen, ja. Jamen, jeg var ikke klar, at der var en tredje, det pludselig kan jeg bare se løbet på en af våbnene. Jeg så ud af, hvad der var. Der er det fucking nice at have den der 33 skuds Glock. Altså, så kan du sige, hvad du vil med din TT'er, men den er fucking nice. Nej, jeg havde ikke TT'eren, jeg havde min 443 inde. Okay, men 33 skuds Glock, den er så også bare... Oh, okay. Der er sgu også en dokumentfolder her. Vil du have den, Mads? Ja, hvorhen? Der. Og her. Hvor ser du? Hvor så du? På bordet? Ja, på bordet. Sygt. Kan man ikke forestille sig den der dumme dokument, når det var noget quest eller sådan noget? Photo, det tæller om. Men kan du tage igen med Therapist, når han køber den for, eller? The Rapist. Nej, men jeg så, de solgte den for, hvis det er okay. Jeg kan vi har nogen ude foran igen. Ja, det må jeg tage. Under eller et eller andet. Mrazota. Hvad er det vildt at høre på? Han er lige herude. Er han der? Ja, han er lige ud til højre. Nede under eller oppe. Lækker. Jamen bror, det skal han bare have lov til. Vi piller ham. Jeg står og holder døren. Vi kan også høre, når døren åbner. Ja, det var super nice, du kaldte den til gengæld, at døren åbnede. Det var super nice, du kaldte den. Ja, der er vi klar. Jeg tror, han sidder lige ude foran. Ja, jeg skal lige heal op. Jeg har et par steder på kroppen, der ikke er helt i tøj. Ja, gør det. Så har jeg et sort ben. Okay, skal vi ikke bare extract det? Jeg har morfin til dig, hvis du vil. Ja, der er også meget morfin. Skal vi ikke bare extract det, eller hvad? Jeg popper en morfin, og så skal jeg gøre det. Ja. Jeg kunne have... Og du ved, hvor vores... Du ved, hvor vores bilgarage extraction er? Ja, nogenlunde. Den er lige udenfor til højre, og så holder du bare til højre hele vejen rundt med mig. Ja, lige præcis. Jeg tror, vi har en ude foran. Jeg går gerne forrest, jeg har bare kært på, men det er også fuldstændig lige meget. Jeg dropper ud. Gerne med en. Ja. Lidt, det synes jeg så. Det gør jeg ikke. Du har taget alt det, du skal have her. Ja, jeg ved ikke, jeg har ikke lige helt. Ham herovre har jeg ikke set på endnu, ham her. Wow, han har den der special skill. Den tager jeg altså. Det er godt. Jeg har lige noget her. Granater. Okay, er du klar? Ja, det synes jeg. Skal vi smide en flash ud eller noget? Eller kører vi bare... Jeg har ikke flash. Vi tager, ja. Der ligger... Jeg flasher lige herude bare for, at vi ikke bliver... Okay. Ja, der er en, der er nede under, så pas på. Tror du, der er en før, hvad? Jeg hørte en før. Et eller andet. Ja. You never know. Og hold helt til højre her. Ja, jeg er med. Hvad fanden tog der en barn her? Skulle du kunne løbe på et bike? Ja, perfekt. Bare have den på træk. Sådan. Ja, det er lækkert. Tre raiders nede. Sådan der, du. Ja, det er lækkert, det der. Med to fucking pistoler i et lukket rum. Ja, det er det, jeg mener. Det der rum, det er altså nice. Det er det for en rum, I sidder i.